På naturgas.dk kan du anmelde alle former for anmeldelsespligtigt arbejde i HMN's område. Vi viser dig, hvordan i denne video. Det er også her, du vil kunne søge efter dine tidligere anmeldelser. Gå ind på naturgas.dk og klik på VVS oppe i højre hjørne. Klik på Anmeldelser midt på siden. Log derefter ind med det kundenummer og adgangskode, som du har fået oplyst af HMN. Det er vigtigt, at du klikker på Log på og ikke trykker Enter. Her på siden kan du se de data, vi har registreret omkring dit firma. Det er en god idé at tjekke, om oplysningerne er korrekte. Under punktet Stamdata kan du desuden se yderligere informationer og ændre dit password. Klik på Anmeldelser for at komme videre. Her kan du se, hvordan du anmelder en A-installation. Klik på Anmeldelse til en A-installation. Udfyld altid kundens navn først. Du behøver kun at skrive det første eller 2 første bogstaver i gadenavnet, så finder siden selv resten. Husnummer må ikke indeholde bogstaver. Indtast til sidst postnummer og klik på Find adresse. Vælg den korrekte adresse. Du kan eventuelt tjekke kundens navn, så du er sikker på, at du er inde på den rigtige adresse. Marker adressen og tryk Næste. Du skal vælge, hvilken type anmeldelse der er tale om. Her er en kort beskrivelse af, hvad de forskellige anmeldelser betyder. Ny installation betyder, at installationen ikke er i driftssat, og at der bestilles måler. Udskiftning betyder udskiftning af apparat til et nyt af samme type, for eksempel varme til varme og koge til koge. Ændring betyder, at kunden går fra koge til varmekunde eller omvendt. Diverse benyttes til alt andet, eksempelvis ændring af rørføring. Og til sidst skal du vælge nedlægning, hvis en installation tages ned. I dette tilfælde vælger vi Ny installation. Du kan altid skrive i bemærkningsfeltet, hvis du har noget at tilføje. Du vælger selv, om måleren skal sendes til din adresse, eller om du selv vil hente den hos HMN. Måleren sendes afsted med fragtmand den dag, du vælger. Skal måleren bruges dagen efter, skal anmeldelse ske inden kl. 12. Klik på Nyt apparat for at vælge det eller de apparater, der opsættes hos kunden. Samme fremgangsmåde gælder for alle anmeldelsestyper. Du kan nøjes med at taste 2 eller 3 bogstaver i fabrikatets navn, og så trykke Find apparat. Så hjælper siden dig med at finde det, du leder efter. Når du har valgt fabrikatet, får du mulighed for at vælge typen, som du skal markere. Det gør du under Vælg type. Vælg hvilken aftrækskode kedlen opsættes med, samt den installerede effekt. Og husk endelig at tjekke, om oplysningerne er korrekte. Du opsætter nyt apparat på samme måde, men det er meget vigtigt, at du nedtager det gamle apparat, efter det nye apparat er valgt. Du nedtager ved at sætte hak her på siden. Startdatoen er den dag, det nye apparat igangsættes. Viser det sig, at denne dato ikke holder, skal du inden valgte startdato huske at kontakte HMN. For at afslutte anmeldelsen skal du klikke på Godkend. Først derefter kan HMN se anmeldelsen. Vi håber, at du har haft glæde af denne video. Tak fordi du så med.